Go. Hej, velkommen til den her video. I dag så skal vi vise Wilburys Pokémon kort, og han kommer her. Det er Willibird, jeg kalder ham. Og vi skal simpelthen unboxe alle hans gode Pokémon kort. Ja. Og vi starter på en anden af. Jeg tænker, vi tager den her Gold, Mewtwo og en Mew. Og jeg kan få lov, og det er guld. Og den har i HP 270. Så det var okay kort. Så tager vi ham her. Dragonite, tror jeg den hedder. Og han har altså 210 liv. Og det ser sådan noget. Og så har vi Eevee VMAX kort. I kan få lov at se det her. Og den har 300 liv. Så det er den, der har mest HP. Den der. Og så har vi den her Eclop, som har 190. Og så har I også den her Flowpopper, tror jeg den hedder, og VMAX 310. Og så den her. Kan I godt lige skrive ned i kommentarerne, at det her det er et fake kort? Hvad er det? Nå, men den har i hvert fald 180 i HP. Hvor tror I hvorfor? Er det et fake kort? Nej, ikke det der. Det var det her. Og okay, det her er fake kort. Nej. Men jeg siger det her. Ja, men de er fake. Bare nogle kort er så gamle. Ja. Og så er det den her Vietiros. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Og den har 200 HP. Og så har vi den her Vorpler, som har 150 HP. Og så har vi også den her Raichu. Ja, Raichu eller hvad Cinderace, sorry. Og den har, og det er EX, og det er 320 HP. Og jeg tror, det var alle. Er der et her? Nej, vi har ikke sådan noget. Det her, det er et japansk kort. Og jeg kan ikke læse på japansk. Det kan mig. Men det er EX, og det er 330, og det er en ståltype. Og det ser sådan noget. Men min far kan japansk. Så måske kan det. Ja. Og det var alle. Ja, jeg har lavet alle. Og det var den her det var alt for den her video. Husk at like og subscribe og trykke på klokken. Og så vil jeg bare gerne sige, at vi ses i næste video. Hej hej.